Halløj og velkommen til. Der er simpelthen kommet en ny sæson i Fortnite, og jeg har også haft uploadet en video, hvor jeg sådan lige kigger på Battle Pass og sådan noget. Førstehåndsindtryk er det nye. Jeg kan rigtig godt lide det med, at det hele er nyt. Jeg synes, det er mega fedt. Grafikken er sådan lidt mærkelig, og det føles bare som om, selvom der står, at jeg har mange FPS, at man har 30. Altså, det er virkelig mærkeligt. Man skal fight. Det er virkelig mærkeligt buildfight, hvor det føles som om, man ikke har nogen FPS, når man skal fight. Og man sætter en væg i sådan en buildfight, så pakker det sådan. Det er lidt irriterende. Jeg var så hype på det. Men når det kører så dårligt, som det gør, så det var ikke så sjovt. Så det håber jeg, at allerede næste gang, der kommer en opdatering, at det er noget af det første. En eller anden form for performance update. Det er sådan lidt, næh. Det er lidt irriterende. Men i hvert fald, vi spiller nogle games. Først lidt solo, og så lidt duo, og så noget squats, og sådan lidt forskelligt. Og ja, vi spillede en masse, så det er klippet godt og grundigt sammen. Men I får nogle clips af det her. Inden I får de clips selvfølgelig, både kørende ind i itemshoppen. Så er jeg så bare super, super dejlig. Så ja, kan I så købe hende her, den jeg er på lige nu. Hun er fandme fin. Eller den her, som sagt, jeg render rundt med. Ja. Jeg kan virkelig godt lide det backbank. Jeg synes, det er mega, mega, mega fedt. Men jeg gider give 2.000 V-Bucks for det her, fordi skinnet kommer aldrig nogensinde til at bruge. Ja. Ja. Nå, lad os komme til videoen. Ush, wait, what the... Okay. Er det bare normalt pump i grå det her, og så er der en bolt i grøn? Alrighty. Og man kan se mappet her. Okay. Discover landmarks. Hvad er det for noget? Jeg har kills i Lazy Lake og Misty Meadows. Misty Meadows er der, Lazy Lake det er der. Okay. Salty Springs er her. Og retail. Og pleasant. Okay, det er nice. This is very exciting. Hør det ikke lidt mærkeligt? Hjælp det? Nej. Red. Kør lidt. Det må jeg lige undersøge bagefter. Men selv synes det er mærkeligt. Pistoler i kister. Det tror jeg ikke, man kunne mere. Nå, det kan man nu. Super. Og alting ser bare mærkeligt ud. Og så er den her nye en her. Wait, den fylder 2 slots. Og så skyder den. Okay. Så den fylder simpelthen 2 slots. Hvad er det her for noget, mand? Okay. Jeg skal have kills. Jeg har ikke noget skjold. Edit. Han har skjold. Han har mere skjold. Okay, så man kan se, hvad man snakker hinanden med os. Og hvad er det her for noget så? Det forstår jeg. Map. 12.000 XP. Okay. Wait, hvorfor? For mappet, what? Nu kan man ikke se mappet, eller hvad? Okay. Men jeg ved, at Meadow, det er dernede, for det kunne jeg se i sidste game. Okay, ja, okay. Prøv et land der, så man lige får et kill eller andet. En AUG. Da fuck. Hvor er han henne? Okay, lyden er lige så dårlig, som vi plejer. Er han ikke lige her? What the fuck? Jeg kan ikke høre, hvor han er. Han er over mig. Nej, hvad? Tror jeg. Jeg fatter ingenting. Jeg har ingen idé om, hvor han er. Det er simpelthen lige... Og der er en kælder? Okay. Lige her den der. Jo. Og Famasen er tilbage også. Og level op og... Okay. Høj... Åh, oh, fuck! Super. Okay, jeg vil lige ved at... Oh my god, jeg er lige ved at teste noget jo. Men jeg sidder og wanker op på et tag. Han skjold, super. Det minder lidt om happy, sådan stylende bygninger. Fuck.
Flere nades. Det var... Hvor fanden er de hen? Uhilo. Uhidet. Hvad er de her for nogle medaljer? Det forstår jeg ikke helt. De forvirrer mig så lidt. Åh, fuck. Det... Yes. Okay, der får alt så meget op. Hvad er det for noget? Hvorfor? Hvorfor? Stille og roligt. Det er bør. Åh, okay. Yes, super. Og brick. Du har. Jeg ved, der er en eller anden deroppe, så jeg skal lige være forsigtig. Okay, det var ikke... What is this? Væk. Det vil jeg ikke have, ja. Yeet! Og så den... Åh, shit! Kan man så... Næ. Fuck, det føles mærkeligt. Kan man lige reload imens? Der er fisk! Nej, hvad? Ej, hvor er de søde! Kan man så få... Kan man lige fange dem? Armor crate ser også mærkeligt ud. Okay. Skud. Der er noget, der bobler derovre. Hvad er det? Der er sådan noget, der bobler der. Wait a minute. Super. Hvad er det her? Og det er bare fisk. Er der bedre loot? Er der bedre ting her så? Altså den laver større plask, men det går... Oh. Det går det bare fordi... I don't know. Yeet. En fisk! Der går den! Den giver HP! Nej, hvor er den sød! Nej, hvor cute! Jeg går ud fra, at det er et landmark her. Det må det være. Så det handler bare om, at man skal ud og sådan... Det er landmark også her. Nej, hvad? Man skal bare explore hele mappet til de challenges der. Så skal ikke gøre noget, der er blot. Au. Kommer hans ven sikkert bare. Han er ikke hans ven, men... Okay, det kører mærkeligt, jeg selvfølgelig laver. Han er RPG, super. Easy course. Boner, super. Super. Okay, gamer. Okay. Yay. Delfinen. Jeg ved ikke, om det er hurtigere. Det ser bare sejere ud. Nå. Okay, vi skal ret langt, faktisk. Åh, det er dumt at gå herud. I wanna find a mod... Der er kanoner igen, eller hvad? Nej, dang it. Troede lige. Det er et landmark også. Okay. Rash site. Kan man... Møder den? Kan man godt. Okay med metal. Åh! Oh. Det kan man ikke rigtig lave. Det er sådan noget. Fordi det er der egentlig mange af os. Nå, det er også bare noget, man kan smøre. Okay. Okay. Nå, vi skal lige bruge en motorboat her. Hvordan... Hvad gør man så? Man kan boost det her, ikke? Fuck. Okay, don't snipe me. Hvordan der spiller her? Ej! Nej, vent lidt! Nej! Hvorfor redder den ikke ud af motor? Man kan sidde flere i den! Hvorfor gad den ikke gå ud? Har jeg også unbindet exit? Jeg kunne ikke gå ud. Ej, det er jeg ikke havde. Hvorfor kan man ikke have det så... Oh my god. Jeg kan ikke have den sammen med jump heller. Ej, oh my god, det er jo åndssvagt det her. Sådan kisten står fast der. Okay. Noget skjold. Nej, hvad er det? Åh, oh, smart. Okay, fedt. Så giver de skjold. Ah. Åh, oh, fuck. Nej, man kan bygge på sådan en skæv tag nu. Man kan også ramme sig selv. Og der er ikke flere skud ind. Okay. Og som den her, giver den så også skjold. Det er 25. Der er ikke
5G. Men det havde jeg da egentlig. Jeg glemte at samle op. Den vil jeg gerne af. P90. Den er HP. Og den har, okay. Smart. Man kan godt spage dem igennem, så okay. Jeg tror, jeg prøver at sætte settings ned. Før det ikke føles mere smooth. Det er problemet med min computer. Jeg kan bare ikke se, hvad problemet er. Med, for jeg har da sådan udmærket grafikkort og sådan ting, så... Ja. Fuck. Jeg kan jo svært. Den havde jeg ikke været tilfreds med, den der. Super. Ja, han er sikkert fuld liv, ham der. Må jeg lige høre den? Ja, han godt stillet, det var han. Ah, fuck! Jeg synes, det føles, altså, Billfight føles så mærkeligt, fordi jeg synes, det kører så godt. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Nu prøver lige at sætte nogle settings ned og se, hvad der sker så. Shooteren. Yes, hvad så, hvad synes du indtil videre? Meget anderledes. Ja. Men det er godt lige forandring, men jeg synes, jeg ved ikke om det er bare med mig, men jeg synes, man lagger rigtig, rigtig meget i buildfights. Det føles ikke helt smooth. Ja. Gør det også det ved dig? Ja. Nice. Yes! Oj, shot. Jeg har du ikke for shotgun? Det vil jeg meget gerne have. Får du så bare, ja, så får du så roligt liv, eller hvad? Ja, og så bruger jeg lige bandage samtidig. Åh, oh, hvor nice. Ja. Men vi skal også, zonen kommer, så vi skal til at rykke os. Ja, jeg prøver lige nogle bandager. Jeg hygger mig lige her. Jeg fik en fisk! Godt. Jamen, du kan fiske fra båden. Jeg hopper på båden. Ja, du kan sagtens fiske. Ja, fuck, ah, fuck, jeg kan gøre båden, jeg kan gøre båden. Jeg kan gøre båden, jeg er død, Hvad nu det? Jeg kan ikke gøre båden. Kan man egentlig... Prøv lige at komme her. Kan man sådan... Nu kan jeg sådan der på dig. Okay. Det er selvfølgelig uheldig timing, det er det der. Åh, en net. Okay. Jeg fik ham. Tak. Han no-scoped mig. Nice. Nej, man skal holde inden for... Hey, vent. Nej, jeg kan ikke edit imens. Hvordan smider jeg dig? Yeah. Sådan der. Man kan kaste en ud over en klippe. Ja. Åh, det skal vi gøre på et tidspunkt til vinde. Åh, det er det selvfølgelig, så spiller en sur. Ja. Yeah. To holder, tror jeg. Nej. Ja, jeg prøver at komme til det. Don't mind me boys, jeg fisker bare lige. Jeg fik en dose. Jeg stiller og roligt, jeg vil spamme to sider nu, okay. Det er not so funny this. Kill. Øst for mig og nord. Okay. Wait, what? Oh. Hvad nu? Han kom over mig. Okay, har man set. Okay. Busk er blevet OP. Det er åbenbart. Hvad er sådan herinde, fordi man kan se ud, mens de ikke kan se dig. Det er jo bare ligesom... ikke helt ligesom. Jo, men lidt om de der marker, der er fail. Ja. Ja, han pikker igen. Han har 1 HP. Ja, det har du også. Nice. Han spiller godt. Nej. Ja. Jeg fik ellers pikke af som 4 gange. Oh my god. Fuck, der er mange. Det er nok et landmark, det her så. Yes. Upgrade weapon. What? What the heck? Kan du opgradere dit våben? Ja. Der er sådan en station her. Men blå AR, hvis man har 250 hver match, så kan man få det til en lille skar. Ah, det er sgu da voldt dyrt. Måske en ny vending map ting system. Ja. Ja, godt det ikke. Det er bare voldt dyrt. Ja. Jeg vil hellere en blå AR og 700 match, end jeg vil have det der. Kan man? Det er
Wow! Jeg vidste ikke engang, man skal køre turbo. Jo, det skal man selv bagne, tror jeg. Så kan du køre, vi kan køre på land. Hvad skal man med vand for helvede, mand? Det er det meget bedre. Den er meget svært at styre, dog. Kan du køre ned? Måske der er vand dernede? Ja. Eller bare lige fremme, så at se. Yeet! Sydøstlæs. Jeg bor. Jeg bor snakket i hovedet. Han er lige... Okay, super. Au! Han tager mig! Fondok, han tager mig! Det kan jeg da godt se. Han har mig, Fondok! What? Han stjålet dig, eller hvad? Han har taget mig! Det kan jeg da godt se. Og så han lagt mig igen. Ej, ikke først mig. Din ven her var så sød. Nu tager den anden mig. Hvor da... okay. Jeg kan ærligt ikke høre, hvor han nope. Er. Okay, jeg bliver flere klart i anden hold også. Hvorfor? Ja, så... Ja. Ingen her ved mig. Han død. Men jeg bliver flere klart i anden. Oh my god, hvorfor? Folk rammer seriøst. Åh, oh, så bliver third party. Ja. Nice. Jeg vil prøve at stjæle ham, men det får jeg ikke lov til lige nu. Kan du rest? Der er en mere på mig. Hvor er han hen? Jeg kan ikke se noget. Jeg prøver at komme ind. Ja. Oh my god, hvorfor rammer de så godt alle sammen? Okay, jeg er død. Jeg er ikke mere til det her. Ja, det er fine, jeg har med. Ja, han har faktisk skjold. Han one på med mig. Jeg gør sådan midt for det. Perfekt. Det kan du lige under min hele. Kan du reboot først? Kan du lige... Hvor er lige, lige at du løb rundt om den lootet, og den fandt ikke se den. Det var loot. Jeg ser kun loot. Ja, det gør du nemlig. Oh, han er oppe over os. Oh, for okay. Okay, dobbeltdinget. Au. Han fandt ned og døde. Okay, ja. Super. Hej! Hej hej! Okay, så hold... Det er RPG'et! Oh my god! En nok. Kom on. Ham... Hvor er det en her? Hey, what? What? Nej, Jeg fatter ikke. Der er en VB i lobbyen! Boing. Bondox går op og ned som en fædder, boing. Og den bliver videre, den bliver bedre ved. Nej, han stoppede, what? Så fantastisk, kan næsten ikke have det. Wait a minute, hvorfor er der en blå kist? Ja, den, det er der nogle gange. Den vil jeg have. Det er... Jeg ved ikke hvorfor. Men den gav ikke noget specielt. Det gjorde den i hvert fald ikke for mig. Jeg fik en lille skar. Okay, det er specielt. Ikke så dårligt. Så kan det godt være, at det er specielt i starten. Okay, jeg bliver dobbeltdinget. And. Wow. Ja, går ikke så godt før, så. Nej, jeg tror måske, jeg tager en lille pause. Bare lige sådan et til at falde ned. En lille en. Ja, en lille en. Oh my god! I save you. Hvorfor du ved med at købe de store pakker der? Man skal jo grind selv, jo. Jeg vil gerne have ham her. Wow. Du ligner en Pokémon, der hedder Reuniclus. Det er en af de nye, og den kender du nok ikke. Psyche, der er. Hva? Det er vand på Psyche. Ready Sands, det er Vimses hjemby. Jeg Hvorfor vil min... Hvorfor går min til den ene side? Prøv at se i chatten. Folk leveler op. Altså, hvorfor skal vi vide det? Ja, det er jo... Ding, virkelig ding, mate. Ding, level 3. Bimse level 27. Pay to win. Wait. Skal du komme her? Ja, det skal jo være HP. Jeg har jo ikke... Spis den, kønne. Jeg har fundet en fiskestang. Ja. Ylym. De der medaljer, kan man ikke godt fucking mute dem, helt ærligt. Nej, det fylder meget. Okay, kønne er allerede i gang med party assist og alt muligt. Ja, men det var lige kister. Dem tænker jeg.
Kunne jeg godt lide. Du har joinket mit sniperskud. Fuck, han er på os. Han er nede på os, for han har dem. Han er ikke med skjold. Nej, en kæmpe try hard armor. Run away from me! Oh, he can run. Jeg har med spil til dig, men jeg vil ikke se, hvem der er teammates. En mere. Med det grænne skjold. Jeg er skud tilbage. Jeg skal lige have... Han er slaseret. Skal jeg lige komme op her eventuelt? Thank you. Oh, I har 30 sekunder, ellers så dør jeg. Ja, det er fuck. Der er en, jeg tror bare, åh, oh, fuck, det var ikke en... Uiha! Det var ikke en SMG, det var en sniper. Fuck, du ligger langt ud. Hvordan kommer der ind på dig? Det ved jeg ikke. Nej, jeg dør nu. Nej! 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 Tag lidt tid, men altså. Nej, det er fedt, det her. Så kan man bare lige stå her, så får man... Yeet! New location discovered! Salty Springs! Yeesh! Nå, jeg sashus med hjemme, du. Tanken har bare lige fået en ny plads. Det er, også heller, det er ikke helt det samme. Altså, nej! Det er en meget skuffet udgave af Salty, det her. Ja, ja. Hvor er idiot henne? Ja. Ligger et big shell med dig. Oh my... Min mus er stadig godt. Ja, derovre. Ikke, nej. Bare 2000 meter, så er der big shell. Woo! Min mus er godt i stykker. Nej, vi skulle lave en rampe, og så bare fyre op af den. Yeah. Wait, man. Man får ikke guldvåben i supply drops. Skævet. Jeg fik en hvad skal jeg sige? Åh, der kommer en anden båd ud af zonen. Ah, jeg got this. Og der, okay, en nok. Nice. I need your mats, boy. Thank you. Han har ikke sådan mange mats, tænker. Hvor mange af dem er døde? Ingen af dem. Ingen endnu. Jeg fik en s... Wait. De er alle sammen låst, og jeg tror, hvad de alle... Der er en, der er bygget højt op, eller det er. Det er mig. Nej. What? Nej, der er en oppe hos mig. What the fuck? Jeg troede altid, at de var dernede. What? Han er headshotet ham der. Det går galt. Ham er han nok. Jeg har dig! Kat! Jeg har dig! Er I Gucci? Jeg har dig! Ja, jeg har sagt det. Nej. hvis vi bare havde ligget derude, ikke vi havde ramt ud i vandet. Jamen, så man ikke lyver det. Det var det, jeg skulle teste. Det nåede jeg aldrig at gøre. Den joker kønne ikke bare roligt. Jo. Det fuck, det ikke havde været i vandet. Det, nej, det er imod en kønne. Jamen, jeg sidder sgu da fast i vandet. Det skulle sgu da pisse, jeg havde. Kig på. Det er imod en. Kig nu på ham. Kønne, så kig på. Jeg skal jo lige ind. Okay, det kan man ikke. Nej, du er tyk. Nej, kønne. Åh, kønne. Du må ikke bygge... Jeg er ikke nok. Jeg forstår ingenting. Og ram ham. Du er på ham. Åh nej. Åh nej. Hold mund. Kønne. Hold mund. Giver du ramme. Jeg har mange ting. Jeg skal lige reload her. Han reloader sin SMG. Fuck. Du har ikke noget med. Nej, det er derfor, jeg skal lige væk. What, han reloader hurtigt. Ja, det synes jeg da også, han gjorde. Det er det her, jeg ikke havde det her. Åh, den er tomt. Åh, den er vundet. Ah, fuck. Oh my god. Jamen, jeg får sgu da FS-lags. Det har gør jeg ikke engang, fordi det føles sådan. Hvad er det her? Det er for. Jeg ved ikke, det er jo et helt nyt spil, det her. Oh my god. Så giv mig den. Så giv mig paraplyen. Jeg håber, der er en guldfisk på. Det er der ikke. Den er lavet vand. Spoiler. Det er godt. Ja, tak for spoil. Tak. Tak. Så det selv tak. Jeg havde den ikke selv jo. Jeg skulle bare jeg så den på Twitter. Hvad? Hvem er det? Hvem fuck? Hvem? Hvad? Fun dog. Hvad? Er en af dine venner, der har joinet? En af dine venner med mig. Disco-pæven. Ej, skrid. Jeg vil ikke gerne have backblinge, men jeg synes skinnet er voldgrimt. Hvordan synes, er det? Det er fedt. Det er lidt Galaxy bare federe. Nej, det er grimt. Det er federe, det er bare ikke lige så rare. Det er ikke 2000 V-Bucks værd, det der. Vi skal prøve noget nyt. Holy hell. Nej, nu spoiler du. Spoiler alert. Ingen sounds overhovedet lige på sig der, egentlig bare begynder at skyde på mig. Og hans turtler bare.
Nej, så bliver jeg headshotet hans ven. Hallo? Jamen, jeg kan ikke komme ud. Så... Hallo, jeg dør. Nu slapper vi lige helt godt ind i det der. Jeg dør. For når vi har aftalt at gøre det på bimse, så skal du ikke gå imod mig jo. Wow, hater. Jeg dør om 10 sekunder. Gør det. Kast dem ud over bjerget. Later, mate. Vi skal alligevel have revivalet bimse. Wow. Bål i ham, jeg ham. I'm trash. Nej, ved du ikke. Wait. Okay. Det er med den på, simpelthen. Ja. We trash together. Hvor mange kan det være i en skraldespand? Drenge! Ja, kom her. Klar, vi hopper ud på samme tid. Det kommer til at se fedt ud i weekenden. Det skal de gøre næste gang, der giver fødselsdag, så skal man kunne sætte sig ind i de der kager der. Og så bare hoppe ud. Vi er getting in, mate. 36. Der er en til, Jeg har ham! Ja. Vi tager ham! Jeg har ham! Go! Løb! Saki, væk fra det her sted! Væk fra stedet! Stik af! Der er også nogen deroppe. Ja, det... Hvor skal... Nej! Nej! Jeg skal lige rundt om her. Tak. Vi skal have ham ind i kælderen. Hey, kom med til vores dungeon. Ned i kælderen med ham. Oh shit. Hej! Jeg er blevet knocked. Tom! Jeg er fuldt med missionen! Nej, han er død! Good! Awww. Okay. Awww. No. Se, så ser Fondok bare loot og løbe forbi mig igen. Der er flere! Ja, det var det, du gik efter. Det var ja, de andre. Hjælp! Er du? En burst. Okay, biler giver det mere, end de plejer. Ja, Mads. Har man kun på 20, man får 30 nu. Hvis jeg ikke var i gang med en lystafan, så har jeg... 36 fik jeg den der. Det er tre sidste, så. En nok til løvers. Nice. Det kan jeg lave. Stjæl ham! Læg ham ud i stormen! Nok ham! Join ham! Det er pickaxe! Pickaxe! Jeg ramte ham ud før. Han er ud, han er 1 HP! Ja. Så kom! Hit it! Hvem er high five? Jeg vil high five. Hvad helvede, stjæler du mit high five? Ja, du stod imellem os, så det var rigtig akavet high five til det. Vel nice.